Vi har ekstracellulære budbringere. Det er simpelthen to celler, der virkelig gerne vil kommunikere med hinanden, og så bruger de her ekstracellulære budbringere, de har. Vi deler dem op i 3 forskellige hovedgrupper, og den første er neurotransmitterne. Neurotransmitterne kommunikerer elektriske signaler, og det er som regel nerveceller til nervecelle, eller nervecelle til muskelcelle, eller nervecelle til kirtel. Så har vi lokalhormonerne, som også lyder lidt navnet. De er lokale, de kan helt godt lide at snakke sammen med en anden celle, som ligger mega langt væk. De er meget tæt på hinanden, de her lokale celler, lokalhormoner. Så hormonerne. Hormonerne, de har de her endokrine kirtler, som er hormonproducerende celler, som sidder sammen i et organ, som laver de her hormoner, som så kan komme ud, og nogle af de her hormoner, som så er hydrofobe, som betyder, at de hader vand, men de er lipofile, så de elsker fedt, så de kommer igennem cellemembranen, kommer ud, kommer her, som man kan se, kommer de ud, kommer ud i blodkarrene, reagerer ikke med vandet, og kan komme lige hen, hvor de vil i kroppen, hen til målcellerne, hvor de så kan igen komme igennem cellemembranen og hen til receptorerne. Så har vi her et billede over forskellige steder i kroppen, hvor der bliver produceret hormoner. Og et af stederne, det er bugspytkirtlen, som er lige her. I bugspytkirtlen, som vi kan se på næste billede, er, at de har de her små celleøer, som også bliver kaldt for langhærenske øer, som man kan se her. Hvor det er det her, at de her endokrine kirtler er, som producerer simpelthen de her forskellige hormoner, som er insulin, glukagon og somastatin. Og alfacellerne producerer glukagon, og beta-cellerne producerer insulin, og delta-cellerne producerer somastatin. Lige her kan du også se, at der er mavesækken. Mavesækken har et hormon, der producerer, som er gastrin. Men i stedet for, at de endokrine kirtler ligger tæt sammen, så ligger de spredt ud herhen. Vi deler hormoner op i 2 forskellige hovedgrupper. Vi deler den op i steroidhormoner, som er basically fedtstoffet kolesterol. Og steroidhormoner bliver produceret i binyrerne og i den kvindelige og mandlige kønskirtler, æggestokken og testiklerne. Som jeg har nævnt før, så har vi, at rigtig mange af de her hormoner, de er hydrofobe. De kan ikke lide vand, men lipofile, så de elsker fedt. Men vi har lige nogle enkelte, som rent faktisk er hydrofile, og det er alle peptidehormonerne, og det er også adrenalin og noradrenalin, som er aminosyredrevede hormoner. Så i stedet for, at de kan simpelthen ikke komme ud af den her cellemembran, fordi at de ikke kan lide fedt. Så det de gør i stedet for, det er, at de påvirker målcellerne, som så er, at de påvirker receptorerne på målcellernes overflade, som laver de her flere intracellulære budbringers, som bliver aktiveret. Og den ekstracellulære hormon bliver kaldt for first message, og den intercellulære signalmolekyl bliver kaldt for second message. Vi har lavet et forsøg over, nogle urinprøver, hvor vi har taget 3 forskellige urinprøver, for at se, om de var, om personen var gravid, eller personen havde ægløsning. Og den første person var rent faktisk gravid og havde ægløsning. Og det betyder simpelthen, at for at den første person kan være gravid, har den brug for at have udskilt det her hormon, der hedder HCG. Og HCG, som man kan se her, er et hormon, som man rent faktisk, som fosteret, det lille foster, som lige er blevet lavet ind i dig, begynder at udskille sådan, at du bliver ved med at producere progesteron og østrogenproduktionen fortsætter. Så er det også sjovt, at der stadig står, at den har ægløsning, men det er fordi, at HCG og LH ligner virkelig meget hinanden, som simpelthen gør, at kroppen tror, at du har ikke, den tror, at det er det samme, når du tager testen, fordi de ligner hinanden. Så den test, du har, er ikke smart nok til at kunne se forskel på det. I hvert fald ikke den, vi to. Og så har vi person B. Person B er ikke gravid, men har ægløsning. Og det betyder så, at personen har virkelig meget af det her hormon, der hedder LH i kroppen. Som er, når du har ægløsning, fordi at oppe i hjernen, så har den her del, der hedder hypotalamus, som kommer ud med de her 2 hormoner, som hedder GN og RH, som kommer ind i hypofysens forklap, som så laver dem om til de her 2 hormoner, som hedder FSH og LH. Og når det bliver produceret virkelig meget af LH, gør det, at der kommer ægløsning.
Men noget andet sjovt er også, at når mænd og kvinder kommer i overgangsalderen, så bliver der produceret virkelig meget FSH-LH også, som gør, at det kommer til at ligne på testen. For eksempel hvis en mand tager en test om, at personen han er gravid, så vil det ligne, altså hvis han er ægløs, så vil det ligne, at han var ægløs, når han kom i overgangsalderen. Men det er han selvfølgelig i virkeligheden ikke. Den sidste test kan man se på her, at der er ikke nogen af dem, der er gravide, og der er ikke nogen af dem, der har ægløsning. Så det betyder jo, at personen, at personen ikke er i overgangsalderen eller har ægløsning.